Grundtvigskirken kan ses fra det meste af København med sit 49 meter høje tårn. Den fremstår som et monumentalt bygningsværk, opført af omkring 5 millioner mursten, hvor den sidste blev lagt i 1940, da kirken stod færdig. Langs hovedskibet er der 6 sideskibe. Derfor har kirken mange tagflader, der er sammenskåret, og ved tagfoden opsamles regnvand, der løber ned i nogle store kobberkar. Dem er der 14 af. De er utætte, og vand er trængt ind i kirkens hvælving via loftet, som det ses på de mørke skjolder. Derfor skal de fleste af kobberkarrene fornys. Men først skal træunderlaget, som er rådnet, udskiftes. Da træunderlaget er færdigt, kan kobberdækkerne måle op til fodranden, som de samler på værkstedet til montering på taget. Indvendigt har vi åbnet falsen op og puttet umbrokit i falsene, for at vandet ikke trænger ind i falsene fra oversiden. Afløbet er blevet falset på kanten, og det afløb skal selvfølgelig sidde ganske præcist, ellers så kommer den her ikke i. Det, der også er specielt, er, at i stedet for at lave en ekstra samling for at få en endebånd i, så har vi krydset pladen, som man kan se selvfølgelig står i bløde buer, så når vi lægger den op, så kan vi arbejde den på plads bagefter. Jeg er lidt længere frem her. Det er super, og den er kommet i bund i afløbet, og det var da godt det her. Det var det da. Fantastisk. Nu har vi fået randen på plads. Tuden passede, Gud var lovet. Og nu skal vi så til at have strammet det hele ned på plads. Alle linjer her skal kiles ned i bund, sådan så vi har skarpe linjer. Alle vores krydsninger skal strammes, så vi har alting ud imod vores underlag. Og når vi har gjort det, så skal vi så have målt den op, så vi kan få lavet vores linjer i toppen her. Klippet den ren, bukket den ned på plads, og så kan vi begynde at lægge sider på bagefter. Det er under den hvide presenning, der arbejdes med kobberdækning af de store kar på Grundtvigskirken. Næste fase er at få sømme hafterne fast på træunderlaget, så baner og hafter kan falde sammen. Jeg er i gang med at false banerne ind i karret. Som du kan se, så sidder hafterne hele vejen rundt her. Det er dem, der holder vores baner fast, som vi kan se her. Falsen, det er den måde, vi slår kobberen sammen, så hafterne kommer med rundt, så det sidder fast til selve tagfladen. Så putter jeg gums ind imellem falsen, inden jeg lukker den. Det er med til at tætne falsen. Så klipper jeg noget af haften af her, så det hele ikke kommer med rundt. Lavfalsen skal være 40, og højfalsen skal være 50. Nu er falsen klar til at blive lukket. Så er alle sidebanerne monteret og dobbeltfalset. Herefter gælder det endestykkerne til karret. Nu er jeg i gang med at kante endestykket op ind til karret. Hernede på værkstedet har jeg god bordplads til at kante op, så jeg ikke behøver at stå og bøvle med det op på taget. Så må vi se, om det passer. Den passer lige som den skal. Ved skybrud kan det store kar blive fyldt helt op, hvis afløbet i bunden er stoppet. For at undgå vandskader i fremtiden, vælger man at bore et hul gennem de mange mursten ved murkronen, for at lave et ekstra afløb. Jeg laver en vandkasse, der skal sidde inde i væggen herovre. Det her det bliver så en ramme rundt om. Den kommer så til at passe ind i væggen. Her klippes der hul til røret, som skal loddes til kassen. Så er jeg færdig, så er den sat ind, og der er sat løskant på henover, så vandet kommer ud over kassen, så det ikke løber ind bagved. Og røret er loddet på indvendig side, og det er loddet inde i karret på den anden side. På værkstedet arbejdes der med en såkaldt platte, som er sammensat af flere stykker kobber
for at kunne inddække murværk og murkrone ved indgangen til karret. Nej, den passede. Så skal jeg bare have falset den hele vejen rundt. Vi har trukket inddækningen helt op af platten her, i stedet for at lade teglene dække det ind, for hvis vandet skulle stige op, fordi både det afløb og det her afløb stopper, så kan det løbe ud her foran, uden at det kommer i kontakt med andet end kobber. På den måde bliver vandskader i fremtiden ved de store kar svært at forestille sig, da de har 2 afløb samt total inddækning af murkronen med en kobberplade. Næsten alt er falset. Mangler kun lige de sidste, hvor langt er han kommet her, den sidste meters penge her. Og så få lagt de skotrender i, så vi kan få samlet ned imod skotrenderne. Så er den faktisk i hus. Og således er kobberarbejdet ved at nå vejs ende. Det har krævet det ypperste håndværksmæssige af kobberdækkerne at udføre de nye tiltag og løsninger, som har været nødvendigt med de ændrede klimaforhold, hvor skybrud og deraf store vandmængder har udfordret de tidligere konstruktioner. Nu vil Grundtvigskirkens nye kobberkar formodentlig holde vand væk fra loft og murværk de næste 50-100 år.